Hej. Hej. Hvad hedder du? Kan vi lave cirkus? Ja. Er du klar? Ja. Er du en kylling? Tanja, er du en kylling? Er du en kylling? Åh, for fanden. Tanja, kan du knurre? Kan du knurre? Kan du knurre? Hvad griner du af? Hvad griner du af? Hvad griner du af? Tanja, kan du sige hvad? Kan du sige hvad? Kan du sige hvad? Ja, og champagne.